skete der? Forgivet det? Hvorfor er du kommet til min domæne, dødelige? Jeg vil rigtig gerne have nogle film på den filmliste her. Jeg er ved at lave en liste over film, som jeg synes folk burde se her til Halloween. Og jeg mangler en masse film til, og jeg har ingen anelse om, hvad jeg skal sætte dig på. Og hvad for jeg? Jeg har 2 kroner. Jeg har også noget tyggegummi. Er det med pivomente? Ja, det er det. Deal. Hej alle sammen, og velkommen til dette års spooky episode af Rask Movies. Ligesom sidste år, så har jeg fundet 3 film til jer, som jeg synes, I burde tjekke ud den her Halloween. Så tænker jeg, skal vi bare hoppe lige ud i det. Tigers Are Not Afraid er en mørk eventyrfortælling fra Mexico, som handler om den unge pige Estrella, som bor alene med sin mor. Men i dag kommer hendes mor ikke hjem, og Estrella slår sig sammen med en lokal børnebande. Hun bliver nu forfulgt af både det mexicanske kartel og ånder fra fortiden. Som jeg nævnte tidligere, så er det her en mørk eventyrfortælling. Og det betyder, at du har din sædvanlige eventyrdele i sig, men der bare er et mere dystert spin på dem. Så for eksempel, i stedet for søde små feer, så har du uhyggelige spøgelser. Og i stedet for onde trolde, så har du onde mexicanske kartelledere. Du har også de 3 ønsker. Slottet, prinsen, prinsessen, alt det du kender fra eventyrfortællinger er med her i, men det er bare lavet et nyt interessant spin på det, synes jeg. En anden mørk eventyrfortælling, som du måske kender, det er for eksempel Pans Labyrinth. Skuespillefilmen synes jeg er ret godt. Jeg var særlig imponeret over Estrella og Kakao, som er bandens ledere. Gode børneskuespillere er ret svære at finde, men jeg synes faktisk, de gjorde et rimelig godt arbejde i den film her. Jeg synes, de begge 2 solgte rollerne rimelig godt, og det var virkelig skønt at se, hvordan hele den her børnebande ligesom relaterede til hinanden, og hen over tid blev gode venner. Jeg nævnte Pans Labyrinth tidligere som et eksempel på, hvad en mørk eventyrfortælling kunne være. Men den er ikke 100% horror, vil jeg sige. Det er den her film til gengæld. Den tager det ekstra skridt over i horror-genren. Og måden gør det på, det er ved hjælp af spøgelserne, som hjemsøger Estrella. Spøgelseskvinder er blevet en kliché, som er en lille smule træt af, må indrømme. Lige siden Ring og Grudge kom ud, så har det stort set altid været en type spøgelseskvinde, du har set i en film, eller i hvert fald en variation af det. Og vi må indrømme, jeg synes ikke rigtigt, det er så skræmmende længere. Men jeg synes, den her film fandt en interessant måde at ændre på designet, så det rent faktisk fik et unikt look. Og jeg må indrømme, jeg fik faktisk en lidt myrekryb af det første gang, jeg så det. I Rasmus-episoden, hvor mig og seerne snakker om The Conjuring, så snakkede vi om, at det var meget vigtigt at have nogle følelser bag forskrækkelserne, der er i filmen, og bag uhyggen i det hele taget. Så ikke bare hive noget over røven, når du prøver at skræmme folk med noget, men at rent faktisk har noget relation til de karakterer, der er i filmen. Og det gør den her film også rigtig, rigtig godt, synes jeg. For eksempel så bliver Estrella hjemsøgt af sådan en enkelt striber af blod, der lige så stille triller efter hende, hvor end hun går hen. Og jeg er ret sikker på, at det her skal symbolisere, hvordan kaoset uden for verden altid følger efter en, og man kan aldrig føle sig 100% sikker i den verden, som man nu lever i. Og sådan er det med alle de her uhyggelige ting, der sker i filmen. Den har en eller anden forbindelse til en af karaktererne eller livet i Mexico, og jeg synes, det er virkelig, virkelig genialt for den på. Jeg vil sige, at den her film også har nogle seriøse nosser. Den tør gøre nogle ting, som man ikke ser i mange andre film, og jeg må indrømme, at der er nogle ting her i, som virkelig chokerede mig. Jeg synes, Tigers Are Not Afraid er et fantastisk eksempel på, hvad der sker, hvis du tør kigge lidt uden for de sædvanlige lande, hvor du får din film fra. Altså dansk og engelsktalende film. Så hvis du løber til at se en uhyggelig, men eventyrlig fortælling, så vil jeg helt klart foreslå at tjekke Tigers Are Not Afraid ud. The Void er fra 2016 og handler om politimanden Daniel Carter. En aften finder han en mand, der kom slemt til skade og tager med til hospitalet. Men på hospitalet begynder der at ske nogle meget underlige ting. Mange af os kender nok de klassiske body horror-film, såsom The Thing og The Fly, men desværre så er den her type film ikke så populær længere. Så derfor var det en glædelig overraskelse, da jeg hørte om The Void her for et par år siden. The Void er nemlig et kærlighedsbrev til den her type film her, og en rimelig god af slagsen, synes jeg. Den her film gør et vanvittigt fantastisk job med SFX-arbejdet.
Monsterdesignene er fantastiske, og der var rigtig mange gange, hvor det faktisk var virkelig klamt at kigge på, synes jeg. Og det mener jeg selvfølgelig på den bedst mulige måde. Så jeg bliver simpelthen nødt til at tage hatten af for dem, der har lavet SFX-arbejdet, for det er seriøst et godt arbejde, de har lavet. En anden ting, jeg synes er imponerende, er, hvordan den her film kun er blevet lavet med ca. $80,000. Og lidt sjov fakta er, at de faktisk fundede filmen via Indiegogo. Filmen ser virkelig godt ud i forhold til, at den har et budget, der i filmverdenen kun svarer til ca. 2 kroner en pakke tyggegummi. Selv består en inspireret af forfattere såsom H.P. Lovecraft, men den er faktisk også inspireret af gyserspil såsom Silent Hill. Og jeg har altid elsket sådan noget kosmisk horror. Jeg synes, det er en super spændende genre. Man kunne godt kritisere filmen for at have lidt flade karakterer, og måske noget skuespil kunne også være lidt bedre. Så hvis du absolut ikke kan se en film uden at have dybe karakterer og ligesom at følge på dit eventyr, så det er måske ikke lige filmen for dig. Men hvis du kun er ude efter nogle cool monstre i en Lovecraftian horror setting, så er du kommet til det rette sted i hvert fald. I sidste ende så er The Void en B-film, men det er helt klart en B-film, der er værd at tjekke ud. Så hvis du er klar på at holde en Halloween-fest i en dimension, som din menneskehjerne ikke kan forstå, så burde du tjekke The Void ud i hvert fald. Jeg elsker den film. Normalt starter sådan et filmsegment her med at fortælle, hvad filmen handler om. Men i denne omgang, så vil jeg faktisk gøre det en lille smule anderledes. Det der er ved den film her, det er, at der er en ting der i, som er bedst at opleve fuldkommen blind. Jeg vil jo gå en lille smule dybere senere henne, men jeg sørger lige for, at den her del er fuldkommen spoilerfri i hvert fald. Jeg vil sige så meget, at filmen er en dokumentar, som handler om en familie, som prøver at finde ud af, hvad der skete med hans datter, op til det punkt, hvor hun blev fundet død i en sø. Og det er alt, jeg kan sige om filmen, uden at komme til at spoile noget af den. Det her er en af de film, som er allerbedst at gå ind fuldkommen blind til. Og det er helt klart den måde, jeg vil foreslå, at du gør det på. Men hvis du er ligeglad med spoilers, så begynder jeg at snakke lidt dybere i filmen nu. Så nu er du blevet advaret i hvert fald. Så en stor spoiler, jeg står og snakker om her, det er, at dokumentaren faktisk er falsk. Men den gør et helvedes godt arbejde med at få det her til at se ægte ud. Filmens rigtige handling er, at familien Palmer finder deres datter Alice død i den lokale sø. Men efter hendes død oplever de mystiske ting i deres hjem, og deres søn som er fotograf vælger at tage nogle billeder af deres hus. Og en dag opdager jeg noget mystisk på en af dem, som sender familien ned i kaninhullet, der fortæller dem om Alices sidste dage. Jeg begynder at få en del kærlighed for de her falske horror-dokumentarfilm. Jeg synes, det er en genial måde at fortælle en historie på, og det er også en god måde at undgå de her irriterende klichéer, som der kommer i de typiske found footage-film. Den mest åbenlyse sammenligning, jeg kan lave med den film her, det er Ghostwatch, som jeg snakkede om i en tidligere episode af Rasmovies. Ligesom Ghostwatch, så har de hyret nogle ukendte skuespillere for at forbedre illusionen af virkeligheden. Og jeg var virkelig imponeret over skuespillet i den film her. Familien føles ægte, og man får meget medfølelse med dem, når de står og snakker om, hvor meget de savner deres datter, og hvor meget de bare gerne vil finde ud af, hvad der egentlig skete med hende. Mysteriet i filmen bygger de også rigtig godt op, synes jeg. Det starter som en almindelig morddokumentar, ligesom du kan se på Netflix eller whatever. Men hen over tid, så tilføjer de flere elementer til det, og det gør mysteriet mere og mere underligt, og du bliver bare suget mere og mere ind i det på samme tid. Når du endelig tror, du har en teori om, hvad der kommer til at ske i filmen, så sker der noget nyt, der simpelthen ødelægger den teori igen. Og når filmen så endelig giver dig nogle svar, så har du været ude på en super duper cool rejse, og du bare suget ind i handlingen. Indtil videre har jeg kun snakket om filmen som en krimidokumentar, men den er selvfølgelig mere end det, for ellers vil den ikke være på den liste her jo. Jeg vil ikke gå for meget dybden om, hvordan den skræmte mig, fordi jeg prøver stadigvæk at holde en lille smule på spoilersne. Men jeg vil sige så meget, at der i hvert fald er en scene hen mod slutningen af filmen, som gav mig nogle af de vildeste myrekryb, jeg nogensinde har fået fra en gyserfilm. Og du vil sandsynligvis vide, hvad for en det er, hvis du ser filmen. Når filmen skifter over til horror-delen, så bliver atmosfæren så tyk, at du nærmest skal skære den. Det er vanvittigt godt lavet. Hvis du spurgte mig om en liste over min yndlings gyserfilm, så kunne Lake Mungo i hvert fald godt snige sig op mod toppen. Det er en super cool oplevelse, og jeg vil helt klart foreslå, at du tjekker det ud. Se Lake Mungo denne Halloween. Ja, det var så de tre film, jeg havde til jer. Håber, jeg har en super god Halloween alle sammen. Husk at like, comment, subscribe, slå på klokken osv. Så ses vi forhåbentlig næste video.